og i blodhængeren. Giv en hånd til Sommerøj og Sani. Og her får vi Afzali fra Tyskland ind. Også nogle spændende rammer for en udenlandsk fighter at komme ind i 1200 tilskuere. Fantastisk stemning og klart ekstra pres at lægge. Det er en oplevelse. Det er det helt sikkert, og der er ingen tvivl om, at han selvfølgelig er på udebane. Han er kommet hele vejen fra Tyskland til Danmark. Men altså, han kommer ind med en velvilje og en selvsikkerhed, og han viste det også i sidste kamp, hvor han jo uden tvivl var underdog, da han mødte Oscar Lange. Og det kan jo egentlig være, at den rolle tiltaler ham meget, og der er nogen, der godt kan lide ikke at have det her pres på sig. Og det har man altså ikke, når man kommer som udlandskæmper til Danmark. Så er man på udebane. Så er man og, på udebane. Og man kan sige, med den kamp, han tog sidst, en hurtig submission-sejr, det viser ikke altid, hvor meget man har. Men jeg synes, man så en tydelig dygtig Semmer Afzali, der var klar til at kæmpe. Ja. Kamp i fællesskab, som er 66 kilo. Og kampleder for forrige kamp er Thor Sandberg. Nu skal vi over i det røde hjørne, mine herrer. Jeg har den danske fighter. Det er nemlig, giv stor hånd til Jonas Troost. Ja, ringannouncer fik ham introduceret, Jonas Troost, som kommer på en svær opgave, det er der ikke nogen tvivl om. Her kommer en danske Jonas Troost, som repræsenterer klubberne Rumble Sports og Fighterzone.dk og klar her til sin kamp i featherweight om at stoppe, gøre hvad han kan for at stoppe Semmer Afzali og vise, at han er tilbage på sejrskursen. En opstemt herre, som er bestemt klar til at gøre hvad han kan for at tage sejren her i aften på hjemmebane. Jonas Troost, men han har jo alle tingene i værktøjskassen til at kunne vinde den her. Men det er altså en snedig modstander, han er oppe. Det er det helt sikkert, og jeg er overbevist om, at den her kamp kan gå begge veje, så det er spændende at se, hvem der får momentum fra start af. Ja, det er professionel kamp i aften af Fedderbæk om 66 kilo, og beder at give stor velkomst i blå bager fra Kampens Forbygge, Sommer Afzali! Og altså meget lige som jeg er ved at sige på deres tail of the tape, meget lige højt alder og rekordliste, så bestemt en på den på papiret i hvert fald en ligeværdigt opgør. Så er vi i gang her. Tidlig skud her, vi har Jonas Troost, der skyder ind på Semmer Afzali og får nedtagen. Nu skal han passe på hovedet, så han ikke ender samme sted som Oscar Lange. Semmer Afzali får altså rejse op igen og får trutte Jonas Troost ned med et headlock. Og så får Semmer Afzali altså vendt positionen og kommer på toppen. Forsøg på fodlås her af danske Jonas Troost. På en helt ud, men får altså ikke fat i den. Og det er altså en halvfarlig position at ligge der på bunden og gå efter fodlåsene, men så er der altså tilover for alle de danske fans, der hæpper på ham for at se, om han kan trække submission op af hatten her fra bundpositionen.
Og der kommer Simon Afsali altså ud af positionen nu. God ground and pound her, den tyske kæmper, der bliver ved med at lægge pres på danske Jonas Troost, der trækker ham tilbage for at prøve at se, om han kan tage ryggen. Og han får noget ind, Afsali. Det må man sige, at der er, man kan høre på slagene, der er lidt bund i dem, der er lidt vægt bag. For Jonas Troels har switchet en lille smule, men formår ikke at komme helt rundt om hjørnet. Første 200 gået af den her første omgang mellem danske Jonas Troels og tyske Simon Afsali, der altså lige nu er på toppen i en halfguard position. Og han arbejder rigtig meget, Afsali. Der er hele tiden, der sker hele tiden noget. Jonas Troels pas på hovedet her, og Simon Afsali er gået under hagen på ham. Jeg kan ikke se, hvor dybt den var, der får en hoved ud igen. Jeg prøver at se, om man ikke kan komme forbi hans ene ben og sætte sig tungt i halfgarden, så han kan begynde at lade slagene arbejde for ham i stedet for, der passerer han der, kommer til ryggen og får først en helt minut ind, der kommer den anden, der får han altså sprudt ham ud. Og så er han altså på mount-position på toppen nu. Det går ikke rigtig ind, det han slår med lige nu i Troost. Altså han connecter ikke rigtig med det, det gør han altså ikke. Men det er klart, det sætter sine spor alligevel. Så man kan få sat sig op og lade slagene begynde at få noget bund i, så han kan score på en, der var en god albu der. Med halvandet minut tilbage her af første omgang. Så han igen handfighter, får hånden væk, og så sætter sig op og sætter slag eller albu på. Der går han efter arm triangle choket. Er det dybt nok det her? Kan han tage sejr med den her submission? Den sidder. Den er stram, men den er ikke... Den er ikke helt under hagen, kan jeg se. Og da han bliver ved med at arbejde, så mod toppen. Stadigvæk over et minut tilbage. Det er rigelig tid. Adjuster en lille smule, men altså ikke helt tight og slipper den der. Jeg ved ikke, om han slap for, at du adjuster, der slipper han den helt. Men sidder altså fortsat i mount-positionen. Så er der altså tilråb for mere eller mindre hele hallen, som er for hæppe på danske Jonas Troost, som lige nu sidder på top i mount. Albu igen her, Jonas Troost, der igen fanger armtrænket. Lykkes det denne omgang at sætte den dybt nok? Der bliver kæmpet for at komme ud af den af tyske Simon Afsali, der altså formår at endnu en gang klap frisag på den her submission-forsøg. Og så er der ellers god ground and pound her for Jonas Troost. Men Afsali kæmper rigeligt, eller nok tilbage i hvert fald til, at lige nu kan han ikke bare stoppe. 10 sekunder. Så er det bare at score de sidste point her på toppen. Og der gik tiden af første omgang, og så er vi altså klar til endnu en omgang. Ja, det er en hård første omgang, kan man roligt sige. En hård omgang, som har sat sine spor på begge fighter. Og det har vi ser her igen på langsomt indgivelse. Jonas Troost forsøg på en fodlås på en submission her, hvor han også ruller bagefter på benet, men altså ikke formår at få kontrollen, og på den måde kan sætte submission helt op. Men altså, det er jo også et spørgsmål, hvordan Troost man nu reagerer på det, fordi han har jo faktisk to momenter, hvor han kan få sat den ind, hvor det ikke lykkes. Ja, men altså, jeg tror stadig på, at det virker lidt til taktikken er at komme ind og komme ned og komme på toppen, og så ligge tungt på den tyske modstander, men altså en tysker, som har forsvaret stort set alle forsøg, som Jonas Troost er kommet ind til nu. Så er vi altså i gang med anden omgang her.
noget vi ikke rigtig har set i første omgang, men tyskeren han slår altså en giftig overhand right. Det gør han. Og han kommer også frem af her, der får Jonas Troels altså afværet ved at level change og cutter hjørnet og får altså en god nedtagning her på sin tyske modstander. Nu skal Troels selv passe på, at han ikke ruder sig ud noget. Vi er ved med at holde et godt pres her på toppen, Jonas Troost. God albu her, der var bund i. Kommer tilbage til mavnpositionen. Så er det altså med at sætte pres på herfra, eller sætte sig op og begynde at lade slagene komme igen. Og få sat nogle af de her tunge albu op, der lykkes med ham indtil videre. Stadigvæk 4 minutter endnu. Kommer tilbage i halfguard. Simrap Sejle får skabt en lille smule afstand med benene, og på den måde kan få sat et par slag ind på, også for bunden. Men altså en god position for Jonas Troels, både at være på toppen her over Simrap Sejle, men også at være helt op ved eget rengøren, hvor han jo tydeligt kan høre sine coaches, der kan sidde derfra, og de har nogle indicider af, hvad han skal gøre for at score flere point på sine tyske modstander. Får baseret her hele vejen til side control. Men det ligner noget, vi har set før. Eller kunne komme til det. Nej, han har ikke... Jo, den kommer der måske. Ja, det kunne jeg godt frygte. Men han har kun den ene hånd ind under hagen. Men det var altså den her position af Simrap Sejle sidste gang for lykkedes, og så midte dansker Oskar Lang. Men altså Jonas Troost har læst på lektien og får hovedet ud igen. Men han er en snedig fighter, af Sejle, og han har tålmodighed. Han venter på åbningen, og så skal han skal altså ikke have ret meget plads, af Sejle. Det skal han ikke, nej. For igen her skabt afstand på Jonas Troost. Men altså lige nu, der er det Jonas Troels på toppen, der scorer pointene og holder topkontrollen, og på den måde, hvad kan man sige, dominerer kampen, som den er lige nu. Men altså hele tiden, nu skal han passe på, han ikke bliver vendt her, det gør han. Og så har Simrap Sejle altså fundet den her arm triangle. Og den ser dyb ud. Så er spørgsmålet, om han formår så midt Jonas Troels. Der bliver fyret nogle kræfter af lige nu. Den ser dyb ud her. Så er spørgsmålet, om han bruger alle sine kræfter, eller om han kommer ud af den, Jonas Troost. Der er 1 minut og 50 sekunder tilbage i den her omgang. Og han er altså ude der, Simrap Sejle med endnu en submission sejr over den danske kæmper, Jonas Troost. Ja, jeg kan ikke lade være med at have en frygtelig masse respekt for Sejle, fordi han tager sig altså. Der går ikke panik i ham derinde. Det gør der ikke, nej. Det formår han altså endnu en gang at vise, at han altså er kommet for at tage sejren, når han kommer til Danmark. Og får altså submittet Jonas Troost med en arm triangle, som Jonas Troost to gange selv havde på Simrap Sejle i første omgang. Og bliver altså fanget her, da han bliver vendet rundt. Faktisk for bundpositionen for Simrap Sejle sat den ind, og så får han sweepet Jonas Troost. Som så gør, at han altså sidder med sejren her i anden omgang. Ja, han er lidt medtaget over Troost. Det er så lidt ud som om herfra, han faktisk, der ser vi lige igen her, hvordan han får fanget ham og vendt ham. Men altså, det er så ud som om, at Jonas Troost måske lige var ude i kort øjeblik. Og, ja, fordi og jeg tror ikke, han selv klappede. Nej, han klappede ikke selv ud. Jeg tror faktisk, at han var ude til sidst. Og det var kamplederen, der går ind og gør det. Men altså, sejr til Simrap Sejle, og nu mangler vi bare at lade dommeren kalde den, og så er sejr til han fundet. Ja, tager vi ham så Troost. Forhåbentlig er han helt okay. Sejle over og lige sige tak for kampen og vise respekt. Men han er, sagde det fra start af, han er en snedig kæmper, af Sejle.
Han var så meget under pres, og det var han også ude langt, at man tænker så, at nu er det slut. Og så skal han bare have et splitsekund, så vinder han den altså. Ja, det er selvfølgelig træls, at lige har gået op og vundet over to danske fighter, men det er dejligt. Et spændende bekendtskab, og særligt fra Tyskland. Jeg håber også, at vi får til at se ham mange flere gange i en dansk bord. På kamp nummer 8, og med en armtræk i anden runde, helt præcis 3 minutter og 14 sekunder henne, har fundet vinder, nemlig i det lukkede af damer og herrer over fra Tyskland. Kom med sportgivende, Thomas og Simran Azadi, then we stand here again. This is your third fight in Denmark and your second submission victory. How does it feel to stand here again? Hi everybody. I'm very happy to win again that one. My first fight was not good, but the second and the third one I win it. That's feel great. I don't know how to explain it now. Thank you for everything. Semai, you have only lost to Prince Aminu when you fought him in Aarhus. Do you want a rematch against him? Yeah, I'm not about sure that he's not my weight class. I think he normally weighs 80 kilos when he got too much weight. I don't think so. We didn't be in the same weight class. It was a beautiful fight and beautiful submission. Congratulations to win. Semai Asani with the win tonight. Ja, de så også, som har været meget